Kunst, det er kunst, det er sikkert, altså. Det rykker ham på kroppen, altså han er en ja, det er jo tydeligvis noget med hester, ja. Referencer til sådan noget SM bonded sex. Der var lidt sex. I think there's a nipple. I believe. Kan du se den der? Jamen kunst, det må også være, der findes mange former for kunst, men altså, man skal gerne ville det, ellers så kan du bare tage og få et funktionært job, tjene samfundet. Man skal ville noget i debatten.